Jamen, god eftermiddag til en gang garagespam. Her søndag, hvor jeg har tilbragt et par timer herude. Der bliver rodet lidt. Det ligner et rod. Men der skal der ryddes op. Jeg får skåret nogle træer, hvad hedder de nu? Underlægningsplader. Til trægulv. Og det sviner, så jeg skal nok også have fat i støvsugeren her. Og så alle dem, der har abonnement på kanalen, de kommer til at se den lige her om 5-6 minutter. Alle de andre, der ikke har fået tegnet abonnement, de må jo vente på, at de finder den engang. Jeg kan lige tage her, der er min stenproduktion, IKEA-sten, hvor jeg har en si, hvor de er helt fine. Og så mindestørrelsen. Og så den store størrelse der. Og dem kan man jo bruge til mange ting her. For eksempel, når jeg begynder at finde lidt flere af de store sten, jamen så kommer der et stengær lige der. Og det er jo begyndt. Og så måske bare en enkelt sten rundt omkring, der ligger og flyder. Det er jo bjergene, så de findes jo nedenunder jorden jo. Men som sagt, større arbejde. Nu er jeg sørme ved at lukke hullerne her. De to plader, der kommer til at ligge der, det er til at pille op, så jeg kan komme op, fordi ham idioten, der fandt på at lave den her bane der, han troede, han havde arme på 1,80 m, og det har han slet ikke, har han fundet ud af. Så husk det. Her er der en plade, der ligger fast. Det er 8 mm krydsfiner, der ligger nedenunder. Og så det, der ligger op mod, det er jo så 11 mm. Så der må vi lige have rettet op i niveauet. Men, og det er sådan 1,5 mm til at lægge under gulvene i, ja, hvad hedder det materiale? Det kan være sådan noget flamingoagtigt noget, ikke plastik. Og så ellers dem i træ, eller ikke, det hedder jo ikke træ, det hedder, ja, det kan jeg ikke huske, men de kan købes i Hjem & Fix for 149 kroner. De er blevet så lagt på der. Mangler jeg lige noget, de er klar der til at blive skåret og lagt ned. Og det skal ligge fast, fordi der skal stationsbygningen stå. Så har jeg den næste, der er derovre, der kommer lidt niveauforskel i den. Men den er lige til at tage op igen. Så der skal jeg have fundet på et eller andet smart noget. Til at kunne hive den op, eller også trykke den op nedefra, og så kan jeg lige få fingre i den der. Så det kommer stille og roligt. Det hvide ovenpå, det er spartelmasse, sandspartel. Det er lidt lang tid om at tørre, men det er billigt. Og det skal nok holde. Så når det er tørret, så kan jeg begynde at pynte og male en parkeringsplads op til stationen, når jeg finder ud af, hvor stor den er. Og det samme dernede. Der har jeg også spartlet, så jeg får udjævnet niveauet der. Så min drejeskive, den står bare her og hygger sig. Og så kan I se de sten fra IKEA. Den meget tynde blanding, eller de mindste, de er så blevet limet fast der med limvand, halv vand, halv lim og sådan noget afspændingsmiddel i. Og der skal så også lidt mørkere ballast på siderne der af skinnerne, ikke? Og så det her mellemstykke, det fik jeg lige lavet med noget græs og lidt buske i, hvor jeg også lagde noget af det IKEA-sten der. Det er ikke lige så godt som rigtig ballast for nok. Du kommer til at bruge lidt mere limvand for at få det til at sidde fast. Men stadigvæk, jeg kan godt lide farven. Da det er sådan noget til blomster, så har det en tendens til at suge de små stykker der. Klippestykker. Men det går nok. Nu har jeg købt den. De store sten, de holder. Og der er jo så blevet lagt en masse op langs sporene. Fordi det falder jo ned fra bjergene. Det kan være, at de lige skal have et eller andet
grålige farver, så de ikke er så lyse der. Men så har man også lidt at lave der. Så det er, hvad jeg fik tiden til at gå med her de sidste par uger. Ikke så aktiv, fordi når man begynder at køre med tog, så tager det jo tid. Men der er der kommet lidt mere her. Og ja, jeg tror bare, jeg vil fortsætte eftermiddagen med at få lavet de plader. Givet den noget sandspartel, så det kan begynde at tørre. Og så lave overgangen til klippevæggen der. Og det er også dem, der skal pilles op og ned. Der skal jeg jo lave nok med en lille bit smule afstand. Så der bliver en illusion om, at de går op af klipperne der. Der på det bare stykke, der kommer en tunnel til biler. Fordi jeg fandt jo ud af, hvis der skal biler hen til min station, så skal de jo kunne komme et eller andet sted fra. Og det bliver sgu lidt svært at køre ned ad bjerget. Så der får jeg lavet en biltunnel til en anden del af banen, som ikke eksisterer, men altså illusion, ikke? Det er jo en stor illusion, det her. Men det var lidt status her, og den lægger jeg op på min YouTube-kanal. Og alle dem, der har abonnement, de kan jo se den i løbet af et par minutter. Alle de andre, de må vente. Så gør mig glad, tegn abonnement. Tusind tak til de 350, der har gjort det nu. Så vi er godt på vej mod de 1000. Så det bliver jo spændende, om vi kan nå det på kun en modeljernbane-video, hvor der bliver talt dansk. Eller jeg prøver i hvert fald at tale dansk, men sådan er det. Så sådan er det. Det var så lidt herfra. Kan I have det rigtig godt. Og jo. Jeg synes lige, jeg trængte som tante Møge. Jeg trænger. Så faldt jeg over det her lille nede hos nettog.dk. En 212'er. Den må jeg jo bare have. Så der er kommet en lille ny en til familien der. Og den kan I se køre i på de andre videoer, ikke? Og så også det her, mit smertesbarn. Jeg skal have lavet den der portal her til. Eller i hvert fald bare lavet et eller andet, så det bliver pænere end det, sådan som det ser ud der. Det bliver jo nok lukket ned, men der går nok lidt tid, så vi må hellere finde på. Og skal jeg et stykke træ ud og få lukket pænt af. Kan I have det godt derude? Og have en rigtig god søndag.